Med det fleksible uddannelsesforløb for projektleder og IT-projektleder får du de værktøjer og metoder, der skal til for at fungere effektivt som projektleder eller IT-projektleder. Forløbet varer i alt 12 dage, men det er et fleksibelt forløb, hvilket betyder, at du kan tage modulerne, som det passer dig og når det passer ind i din kalender. Du starter med et indledende obligatorisk kursus. Her vælger du et modul, enten generel projektledelse eller projektledelse af IT-projekter. Herefter gennemfører du 4 obligatoriske kurser i en valgfri rækkefølge. Som afslutning vælger du et kursus blandt 10 forskellige kurser inden for projektledelse. Det kan være alt fra konflikthåndtering til forandringsledelse. Hvis du har mod på mere, har du også mulighed for at supplere med 2 valgfrie webinarer af en times varighed. Derudover har du også mulighed for at få papir på dine færdigheder ved at tage en certificering. Du får altså en komplet projektlederuddannelse i det tempo, der passer til dig og til din hverdag. Helt konkret får du solid viden om projektarbejdsformen og de tilhørende metoder, velafprøvet og anvendelige værktøjer til projektopstart, organisering af projekt, fastlæggelse af mål, risikoanalyse og håndtering, samt estimering og planlægning. På Teknologisk Institut har vi altid fokus på kvalitet og den gode kundeoplevelse. Derfor vægtes det højt, at der er mulighed for at få en individuel dialog om de udfordringer, man står med her nu. Læs mere på vores hjemmeside.